Normalt ligger gaderne øde hen under fredagsbønnen i Lahore, men i dag var de præget af ildkampe mellem politi og terrorister. Det lykkedes terroristerne at komme ind i en af moskéerne. De lod tilsyneladende som om, at de skulle deltage i bønnen, men i stedet førte de deres terrorangreb ud i livet. Via telefon til Pakistan talte vi på TV2-nyhederne med et øjenvidne, der netop var vendt hjem til sin familie. Han oplevede begivenhederne i moskeen således. Because they killed everyone whom they got the chance. Everyone who was visible, available, and in their access, they tried to kill him. So it was like a big massacre inside the mosque. Yes. Selv fra moskeens minareter blev der affyret skud, ligesom der også blev kastet med håndgranater inde i moskeen. Moskeerne tilhører det religiøse muslimske Ahmadi-mindretal i Pakistan, der ofte er forfulgt i landet. Efter timelange kampe lykkedes det politiet at bekæmpe terroristerne. Men de pakistanske myndigheder er chokeret over dagens angreb. Taliban i Pakistan har taget ansvaret for dagens terrorangreb. Ja, det er tilsyneladende en fraktion af Taliban, der står bag dagens angreb. En fraktion, som ikke har fået nær så meget opmærksomhed før i dag, fortæller vores korrespondent Simi Jan. Det er altså en gruppe, der hedder Punjabi Taliban, og det kan godt sådan forvirre lidt med alle de her navne foran Taliban, men det er fordi, at den pakistanske Taliban-bevægelse har en fraktionsgruppe, der hedder Punjabi Taliban, og det er altså en gruppe, der er stærke i Punjab-provinsen. Pakistan er opdelt i 4 provinser, og Punjab-provinsen, altså der, hvor Lahore ligger med 8-9 millioner indbyggere, det er der, hvor 60% af befolkningen bor. Og der har vi altså nogle fraktioner fra den pakistanske Taliban-bevægelse, der i dag har bevist, at de er i stand til at udføre sofistikeret angreb, og at de altså er ved at vokse så store og stærke, til trods for, at den pakistanske regering altså er i gang med en offensiv ved grænsen til Afghanistan. Og det er jo det, som kritikerne også påpeger i Pakistan, det er, at man simpelthen ignorerer den trussel, der ligger og lurer hele tiden i det sydlige Punjab, og kun fokuserer på pakistansk Taliban-bevægelse ved grænsen til Afghanistan. Og der er ikke nogen tvivl om, at dagens angreb i dag, det har sendt chokbølger i hele Pakistan, og det er et angreb, der også vil blive brugt politisk i forhold til, at man er nødt til ligesom at slå ned over for den her Punjab-bevægelse, der er i den sydlige Punjab-del. Så vidt Simi Jana, nu kan jeg sige god aften til Kashif Ahmad, som er Ahmadi-muslim og som har familie i Lahore, hvor angrebet fandt sted i dag. En onkel og en fætter var i en af de her moskéer, der angrebet fandt sted. Og du har talt i telefon med din fætter i dag. Hvad kunne han fortælle om angrebet? Jamen, han kunne fortælle om, at det er en ganske almindelig fredag, hvor folk er på vej til fredagsbøn og gudstjeneste, som plejer at foregå meget fredeligt. På få sekunder blev udviklet sig til et ragnarok, til et blodigt syn, hvor folk var bevæbnet og kastet med håndgranater. Så det er meget voldsomt og traumatiske billeder, han berettede om, da jeg fik fat på ham i telefonen i dag. Hvordan reagerede han, da angrebet gik i gang? Jamen, han bliver selvfølgelig meget chokeret, og det første, han gør, det er at flygte den modsatte vej fra der, hvor han ser de her bevæbnede folk. Han formår at komme ret hurtigt væk, hvorimod min onkel han bliver fanget inde i moskeen. Så han flygter selvfølgelig derfra og prøver at få fat på sin far, som er inde i moskeen. Og hvad er der sket med din onkel? Han formår at flygte ud af bagindgangen fra moskeen og komme ud i live, men så sent som for 10 minutter siden, så bliver jeg ringet op med en far, og siger, at der er desværre 6 af vores familiemedlemmer, som ikke er kommet ud i live, så der er rigtig mange, der har mistet livet i dag i Pakistan. Mottoet for jeres bevægelse er kærlighed til alle, had til ingen, har du fortalt mig. På sådan en dag som i dag, hvor du mister 6 familiemedlemmer, kan man så blive ved med at holde fast i sådan en motto? Jamen, det skal jeg, og det skal vi. Det er det, som vi har fået fortalt fra dag 1 af, og så sent som i dag, vores overhoved for menigheden, den 5. kalif, han var på talerstolen i dag og manede til ro, til tålmodighed og sagde, at det er i dag, vi bliver udsat for en af de største prøver, og det er i dag, vi skal bevise, om vi virkelig mener kærlighed for alle, had til ingen, fordi det er i dag, vi kan vise det i praksis, og ikke kun i ord og i handlinger. Selvom det er svært, det er chokerende, det er traumatisk, og man har lyst til mange andre ting end det her, men vi ved,
og vi er altid vant til at ty til bøn og til tålmodighed. Men jeg tænker, raseriet må da boble ind i dig. Du må da have lyst til at gøre noget ved de mennesker, som angriber det mindretal, du er en del af. Jamen selvfølgelig er det og det er meget menneskeligt. Det er den første reaktion, der er frustration, og det skal ud. Men det er netop i disse tider, at vi skal prøve at praktisere kærlighed for alle og had til ingen. Og det er lige netop det, som vi har fået muligheden for i dag. Hvordan oplever dine familiemedlemmer i Pakistan den diskrimination, som jeg kan forstå, at ahmadierne bliver udsat for? Altså det, man skal huske på, det er jo, at det over 40 år nu har været systematisk diskriminering og chikane af Ahmadi-muslimer. Siden de fra grundlovs side af er blevet erklæret ikke-muslimer, har de oplevet diskrimination, om det så er på arbejdspladsen eller på gaden eller i uddannelsesinstitutioner. De må ikke erklære sig muslimer på gaden, de må ikke bede, de må ikke praktisere deres religion. Så Og dødsfald hører vi også om ikke om dagligt, så hører vi om ugentligt, at der er folk i vores menighed, som bliver dræbt. Det kommer bare ikke til overfladen, som det gør i dag. Så stort som det er i dag, der kan man ikke vende det blinde øje til. Oplever du som ahmadi-muslim herhjemme diskrimination? Altså det er ikke noget, som fylder meget i vores hverdag her i Danmark. Vores moské, Nusrat Jahan-moskéen i Hvidovre, har altid stået for åbenhed, tolerance, kærlighed, respekt. Vi har et fredeligt sameksistens med vores samfund og vores omgivelser her i Danmark. Selvfølgelig har vi oplevet gennem tiderne siden 67, hvor moskéen har været der. Har der været episoder, der har været skudepisoder, der har været chikane, der har været trusler. Men igen har vi hele tiden brugt næstekærlighed, tolerance som modsvar, og vi har altid sagt, at vi går ind for dialog, vi går ind for tolerance, og det er også det, vi gør den dag i dag. Kan du ikke prøve at forklare lidt om, hvor det er, I er så grundlæggende uenige med andre muslimer, så de tyr til sådan nogle angreb, som vi har set det i dag? Altså den basale forskel, der er, eller nærmest den eneste forskel, der er, det er, at vi tror på, at den forjættede Messias, som alle andre muslimer og jøder og kristne mener velkommen, er kommet 1889 Mirza Ghulam Ahmad, som er stifteren af Ahmadi-bevægelsen. Alene på grund af det går samtlige muslimer over på den anden side af bordet og siger, at vi kan ikke have noget med jer at gøre, I er ikke muslimer, vi vil endelig ikke have dialog med jer. Ikke nok med det, så siger de, at hvis man dræber en Ahmadi-muslim, jamen så får man himmel, man får paradis, man får jomfruer, og jeg ved ikke hvad. Man skal huske på, at i Pakistan er der utrolig mange mullaher, imamer og sheiker, som sidder og står på de her fredagsprædikener og prædiker vold, prædiker jihad, hellig krig, og der sidder en masse analfabeter og lytter til det her, og nogle af dem hopper i og tror faktisk, det er en god gerning, de gør i Guds tjeneste. Det hører vi også i dag, at de går rundt og råber, Allah er stor, Gud er stor, mens de myrder mennesker. Så det er det, du går ud fra, der er sket i dag, det er formentlig nogle mennesker, som er blevet optændt af den her opfordring til hellig krig, som gør det her? Jeg kan ikke tro andet, fordi at, det kan ikke være nogle logiske, selvstændigt tænkende mennesker. Det må være folk, som ikke kan tænke en klar tanke selv, eller blive manipuleret bagfra. Det er systematisk. De her folk, de bliver arresteret, de bliver dræbt, men det fortsætter jo. Det har vi jo set de sidste 40 år. Og derfor må der være nogen, som trækker trådene bag. Det er jo ikke dem, som går ud og udfører de her handlinger, så jeg kan ikke tro andet. Tidligere på aftenen, der talte jeg med journalist Masih Ahmad, som havde talt med flere, der havde været til stede i moskéerne dernede, og hun kunne fortælle, at de sagde, at pakistanske politifolk havde stået bevæbnet, pakistanske politifolk stod udenfor og greb ikke ind, da det her angreb det satte ind. Har du hørt lignende historier fra dine familiemedlemmer dernede? Ja, det hørte jeg også. Altså min fætter sagde også, at politiet var meget, meget lang tid om at komme til stede, og meget lang tid om at komme ind i moskéerne. Så der er beretninger, der minder om det. Men det, som er vigtigt at huske på her, er jo netop, at siden at det er kommet i den pakistanske konstitution, siden 74, at vi er blevet erklæret ikke-muslimer, så er det noget, der kunne minde om en blåstempling, fordi at man ikke må erklære sig som muslim. Siden 85 må vi ikke praktisere islam. Vores moskéer bliver chikaneret, butikker bliver smadret, og derfor så må det have en effekt på den menige befolkning, at når her har vi med ikke-muslimer at gøre, så er de modtagelige, så er vi sårbare, og vi er svage i den forstand, at vi kun er 4 millioner i Pakistan. Så vi er et let mål, og vi svarer ikke igen med vold. Men hvad kan I gøre for at få et bedre forhold til andre muslimer? Er der overhovedet noget sted, hvor I kan rykke jer, så I kan nærme jer? Eller er det alene det her spørgsmål om Messias genkomst, der står i vejen, og kan I så i givet fald rykke jer på det? Altså det er det her spørgsmål om Messias genkomst, som stiller vores veje. Men vi skal gøre det, som vi altid har gjort. Nemlig invitere til dialog, invitere til fredelig sameksistens.
Vi har en samme trosbekendelse. Men det lyder ikke som om andre muslimer er interesseret i den dialog. Men derfor skal vi ikke rykke os for det, vi står på for, og det, vi tror på. Vi har den samme koran, den samme trosbekendelse, den samme bøn. Der er én ting, der skiller os ad, men at det skal være grundlag for, at vi bliver erklæret ikke-muslimer og ikke kan praktisere vores religion, som er en basal menneskeret, det gør ikke, at vi flytter os fra tolerancens vej og kærlighedens vej. Tak skal du have, Kashif Ahmad, fordi du kom her. Selv tak.